Og vi er klar til at få dumpet pulten. Og Frederikshavn har altså stillet op med 5 mod 5. Pisa har ikke hørt efter. Spørgsmålet er simpelthen, om Frederikshavns træner Heike Malka ikke er klar over det her. Han kom til i midten af januar, og de står altså og ser noget forbavs ud. Spillerne står og kigger på hinanden. Malka står... Hvis det er en taktisk brøler, det her, så... Eller hvis det er... At de ikke ved det, så er det selvfølgelig en taktisk brøler, for så er de måske heller ikke forberedt det på det. Line kæderne op til, at der altså kun skal være 2 angriber for eksempel i hvert skift. Der er ikke noget, der tyder på, at de line det op og til dem i hvert fald, fordi ellers stiller de der ligger op med 5 mand i den situation, og det har du været ret i. Det virker da lidt underligt. Meget positiv situation. Åbne med Kainanen og Blaine Down. De første 2 angriber kører et lynskift. Kainanen i hvert fald skifter efter 20 sekunder, og der kommer Blaine Down også. Du kommer med et projektil. Og den første icing. Rasmus Planter kalder det et skakspil, og det er altså nervebetonet et af slags. Go boys. Og Malka, han fortsætter med at gå rundt over i boksen. Og tale med spillerne. Har forladt sin sædvanlige plads bag bænken. Og måske altså for at følge op på det her. Og for at give de direktiver, som han mener skal spilles under her i 4 mod 4. Og han måske ikke har brugt de 15 minutter til ind i omklædningsrummet. Men jeg taler om noget helt andet. Sorokin er en af de spillere, der godt kunne være en stor gevinst i 4 mod 4. Skøjtestærk. Corey burde også være en, der kunne bolde sig med sin gode fart. Mike Martin næsten fanget, ja. Det er et overlap, han troede, han skulle have den. Begge hold bliver også skiftet side her i fjerde periode, så de har nogle lange skift for, når de skal ud i boksen og skifte ud. Bakkeborg, han er i gang med et langt skift. Han var faktisk på vej ud før, der Frederikshavn vendte spillet. Og nu har han ikke flere kræfter, selvom han faktisk råber på. Jokinen. Og Puk noget at spille. Mik Jensen, det er godt se en udvisning for ham der foran mål. Han har smidt ryster på hovedet, og jeg tror, der skal meget til før de her to mest rutinerede dommer i ligaen, Schmidt og Asger Krog her, de hiver en udvisning. Og det er naturligvis en udvisning her i et overtid med, hvor det her 4 mod 3 kan blive så stor afgørende betydning, at det let kan lukke en kamp. 2 skud nu fra Dubkov, og der er sus lige forbi. Blaine Down. Defren. Prøver at lægge den ind. Kainanen. Kainanen prøver, og det er tæt på, at han får sendt Puk i mål. Davidson Dubkov vil skifte. Kommer håndledet. Sorse, der prøver. Sorse, der vinder spillet. Der har Mads Christensen med. Og så står Mads Christensen efter 3 minutter. Herning er danske mestre. Og det er et skud, som Pisa han ikke ser.
Mads Christensen sender håndledet afsted. Thor Frederiksholms bak skærmer for Pisa. Mads Christensen er matchvinder. Thor Bjørkstrand er mester igen. Og så eksploderer det i et sandt inferno. Et mål ud af ingenting. Og vi får den igen, og naturligvis kæmpe skuffelse hos Frederikshavn, som er ved at komme ind i den her kamp. Og som har kæmpet så fremragende i aften. Og haft store chancer, ikke mindst i tredje periode, for at afgøre det til egen fordel og forlænge serien. Og så slutter det altså så pludselig med en matchvinder i form af Mads Christensen. Og straks er guldhjelmene blevet pakket ud. Her får vi Jeff Corey, der mister pukken. Sjorsula i Robert. Her til Mads Christensen. Og så tror jeg, Mike Martin skærmer lidt for Pisa. Ja, men han skærmer ikke nok til, at Pisa ikke skal have den her. Han skal ikke helt unødvendigt. Han går ned. Han skal se den her naturligvis. Men han er jo så over kuglegrønnen hele sommer. Det er et forholdsvis ufarligt skud, der kommer fra Mads Christensen. Det er ikke ham, der har Danmarks hårdeste håndled. Men alligevel nok til at passere. Og der forsøger Corey en af de der driblinger på blå linje, hvor man måske ikke skal tabe pukken i hvert fald. Og det gør han også. Og så kan man altid blive ved. Turneringen er slut. Mads Christensen. Matchvinder.